Hej Jim. Hej Niels. Tak fordi du ville stille op. Det var så lidt. Vi to har været ude og lave en masse walk and talk her i det sidste halvanden måneds tid. Ja. Prøv lige at fortælle lidt om, hvad du har fået ud af det. Jamen jeg startede hos Niels, fordi at jeg var lidt usikker på mig selv. Og var ikke god til at tage beslutninger og sådan noget. Men det er vendt fuldstændig rundt nu, hvor at, jeg har forandret mig så meget. Og er blevet mere positivt. Og ikke dunker mig selv oven i hovedet med, at det kan man ikke. Så det er blevet super fedt. Det at gå og snakke samtidig, hvordan har det virket på dig? Rigtig godt. Bedre end at sidde i et rum. Jeg synes, man bliver åbnet mere op, og man kan bedre gå og tænke over tingene, i stedet for at man sidder og kigger ind i sådan 4 vægge. Det har været smadret hyggeligt. Ja. Nu siger du, at du har forandret dig, eller udviklet dig. Og sådan noget. Kan du komme nærmere ind på det? Altså? Jamen, jeg havde nogle problemer med nogle personer og sådan noget, som jeg skulle have sat på plads. Og det synes jeg har fået mere respekt. At de har fået mere respekt over for mig med de handlinger og sådan noget, som jeg har gjort over for dem. Og sagt det på en pæn måde til dem, at hvordan jeg gerne vil have, at de skulle være over for mig. Har du fornemmelse af, hvad der helt præcis er, der gør, at du har nemmere ved at gøre de ting, du gerne vil gøre? Ja, mit selvværd er blevet bedre. Ja. At det har fået et nyk op af. Ja. Og jeg tør at stå frem, som den jeg er, og er ligeglad med, hvad de andre tænker og siger om mig. At det er det, jeg tror, der har gjort forskellen nu. Det der med, nu har vi gået en times tid hver gang, cirka 5-6 km og sådan noget. Har det været passende? Ja. Det var meget ledende spørgsmål. Men, ja. men... Jo, men det har det. Det har været super. Ja, det har så, at man kan rumme det, man får at vide, og så lige tænke over tingene, at det ikke bliver for meget. Hvad er det allerbedste, du har fået ud af det? Lige sådan her nu, tænker du? Jamen, det er alt det positive, og jeg har udført de handlinger, som jeg gerne ville have ændret mig på. Det var det fedeste. Hvad har du fået ud af det? Jamen, jeg startede hos Niels, fordi at jeg var lidt usikker på mig selv, og var ikke god til at tage beslutninger og sådan noget. Men det er vendt fuldstændig rundt nu, hvor at, jeg har forandret mig så meget. Og er blevet mere positivt. Og ikke dunker mig selv oven i hovedet med, at det kan man ikke. Så det er blevet super fedt. Så jamen, tak for den gang. Det har været rigtig hyggeligt at have med. Selv tak, Niels. Det har også været hyggeligt at gå med dig. Så hvornår giver vi op? Vi giver aldrig op.